Hvad vi ser på her er en adskilt gearkasse. Jeg vil nu kort gennemgå, hvad de forskellige dele hedder. Her der har vi gearhus bunden, som samler det hele, og gearhus toppen, som er med til at holde kuglelejerne fast blandt andet. Vi har den drivende tandhjul, som er den, der sørger for at få det til at køre rundt, hvor motoren sidder fast på. Vi har det drevne tandhjul og akslen op over. Så har vi lejedækslerne, som sørger for at holde lejerne på plads. Vi har rulningslejerne, som sørger for at give en gnidningsfri omdrejning af akslerne. Vi har låseringene, som holder lejerne fast på deres plads. Vi har nogle olietætningsringe, som navnet antyder, sørger for, at der ikke kommer olie ud. Vi har nogle afstandsstykker, som navnet antyder, sørger for at holde afstand og sørger for at holde lejerne på plads. Vi har nogle fædre, der sidder i notgangene i akslerne. Og endelig så har vi nogle bolte og nogle skruer.